Seriøst, du vil være optaget lige nu? Nej, nu gør jeg ikke. Jo, gør! Jeg er i gang! Hej allesammen! Mig og Elio sidder ved at dø og grine, fordi at vi sidder og biller ind på en server, der hedder Masterminers. Og det er bare super fedt. Chiller bare helt... Hvor fanden blev du af? Er du ikke mere, eller hvad skal... Er du slet ikke inde på serveren? Jo, ja. Jeg bliver ikke så... Ikke... Hallo. Jeg kan ikke se dig på serveren. Årh, zombie! Ej, hvor er det? Can't you see that babyface? Åh, look. Hallo. Ah, du er så klam, du er din fede dæmsmål. Ej, du vamme, du har også lige rettet op mikrofonen til, at når jeg skriger, det ikke er alt for højt for seerne. Som I ved, så skrev jeg på min YouTube, at at nu gad jeg ikke at lave YouTube mere, fordi det var kedeligt. Men jeg ombestemmer mig sgu, fordi at jeg kan ikke lade være. Det var simpelthen, jeg keder mig med YouTube. Vent, har du sat vand? Krybus. Huh! Og i tilfælde af i tvivl, så spiller vi Minecraft 1.6. Den der the manual download ting, fordi de stadigvæk tror, de prøver at lægge sidste hånd på det emoji'ing. Og som nogle af jer måske ved, så er det jo... Spinfings! Og det var så lige at forklare dem om, hvad det er for en version, vi spiller med. Og det er også derfor, jeg ikke spiller med texture pack op til Final Fantasy. Hold nu op! Ah, the baby face! Og selvfølgelig kan jeg ikke høre dig, fordi vi er i samme faction. Oh, fuck, det lagger! Åh, hvad sker der? Guys, jeg disconnecter lige og connecter igen, fordi det her, det er fuck up. Så vi ses lige om lidt! Jeg går efter. Så er vi tilbage alle sammen. Oliver, den fede faggot, han er kraften væk. Jeg er inde i lavet. Det gør du sgu da også, hvordan... Hva? What? Hvordan du kom derind? I can't get out. Jeg er faldet ned i et hul. En. Jeg kommer og hjælper. This is the baby face. Her tager jord. Åh, nice. Du brænder det! Her, æd alle mit sæd. Her. Lad mig spørge mit sæd op. Yeah. Sådan det. Ja, hvad er det? Jeg har fundet en pussycat. Du er i jungle? Mhm. On my way. Altså, jeg kan ikke finde ud. Så tryk sgu da F om for helvede. Nej, fordi mit F, det virker ikke på min tastatur. Hvorfor væsker vi? Hvorfor væsker vi? Hold kæft. Why? Åh, satan i helvede. Hvad skete der? You can't destroy the territory of Classic. Øh, den har klemmet junglen. Bitter. Åbenbart ikke det hele. Kun lige de kakaobønner. This is my cacao beans. Cacao beans, det er cocoa beans. Cacao beans. Oh, for fuck, spawner der en ulv i jungle? En jungle, ingen jungle. Vi skal sgu da have ulve, mand. Jeg drukner. Skrid. Jeg dropte den. You can't kill the fucking wolf. Jeg står og kigger lige nakken på et skelet. Well, hello, Mr. Skeleton. Hvad helvede, han død. Jeg skal være professionel svømmer. Hold kæft, jeg er god til at lave hovedstød. Eller hvad hedder det? Diving header. Du er god til at dykke. Dyk, der var. Jeg er god til at lave hovedstød. Du kom bare ind i en svømme, han løber over headbutter ind, og så løber du ud igen. Ja, sjov. Det er jeg god til! Ah! Sjov. Hold din kæft, Oliver, din fede kund. Hvad er der? Jeg synes, det er sjovt. Gud, gjorde du ej. Det gjorde jeg. I en anden dimension, ja. Okay, der er simpelthen en faction, der hedder Goat, som er claimet her. Ja, vi er sgu da the farmer dudes. Ja, det er glad. Go blevet dumt. Hvis I kommer ind på den her server, og det håber jeg selvfølgelig er stærkt vil overveje, for det er faktisk en rimelig fed faction server. Hvad fuck? Jeg har set en hest. Men i hvert fald, Jeg har fundet en hest. Hvis I vil join den her server, så efterlader jeg IP-adressen ned i min
Description hedder det, beskrivelsen. Description, ja, beskrivelsen. Og det er ikke en særlig svær IP, men hvis I har lyst til at komme ind, så kan I da selvfølgelig også join mig og Olivers faction. Det vil bare være hyggeligt. Og vi er The Farm Dudes. Fucking sneaking spider! Så I kan bare komme og ansøge vores faction, det kunne være fedt. De kan bare komme og komme. Ja, komme og komme. Og så også lige lidt praktisk information omkring min kanal. Jeg, noget af det, jeg har fundet ud af, som jeg gjorde galt med mine tidligere videoer, det var, at du var kedelig. Ja, også det. Men at jeg brugte for lidt tid på at redigere mine videoer. For det meste så optog jeg bare en hel video. Så gad jeg ikke til at redigere ud i det. Så jeg tog bare, så smækkede jeg en intro foran og en outro bagved. Og så ellers så redigerede jeg bare lydniveauet. Og så var det det. Det var det jeg har gjort ved alle mine Tekken videoer stort set. Og dem har jeg også slettet. I den tro, at jeg ikke gad at lave YouTube mere. Så nu har jeg ikke flere Tekken episoder. Men den var heller ikke så populær, den serie. Så det kan være, det kommer op på et andet tidspunkt, hvor vi så gider at lægge lidt mere i det. Men indtil videre, så bliver taget episoden her bare. Jo, så jeg har besluttet mig for, at jeg skal ikke bruge... jeg har tænkt mig at bruge okay god del tid på at optage. Men også rigtig lang tid på at redigere ud i det. Simpelthen at nogle fede effekter og noget. Så ikke så mange videoer, men stadigvæk... bedre videoer. Færre videoer med bedre kvalitet. Så og de bliver alle sammen stadigvæk uploadet med 1080p kvalitet. Så det kører bare som det skal. Oh, what the fuck, den her server. Nogle gange kan serveren godt finde på at lag. Så jeg disconnecter lige og kommer igen. Så vi ses. Er du her nu, Oliver? Mhm. Okay, så er vi tilbage. Disconnecter lige og connecter igen. Det plejer som regel at virke. Der står også det der på teksten, så der. Fjern og lag, tænk på jorden bliver fjernet. Så det er bare, det gik i. Men det er mit hus. Det er mit værelse, det er vores faction. Det her er mit lille værelse. Og I får selvfølgelig nok også en chance for at bygge jeres eget værelse i vores faction tower. Jeg kan lige prøve at gå ud og vise det. Oliver, vil du komme med og præsentere toweret, som du jo har lavet? Nej, det kan du bare. Jeg har lige fundet en hest. Oh my god, TP mig. Nej, fordi jeg har dræbt. Den er død. Jeg er lige glad, at du skal TP mig. Nej. Til dig. Prøv lige at accept TP, please. Nej. Kom nu! Ok! Min hest. Den er jo død. Mhm. Mæs mit skridt. Okay, jeg kunne bare ikke lukke døren. Men i hvert fald, vi fandt, da vi kom ind, så gik vi rundt, søgte lidt, gik lidt rundt, startede. Fandt vi det her? Beauty of a Tower. Det var ikke helt færdigt, det lignede lidt en ruin. Men Oliver, han var så god til Minecraft, at han lige kunne bygge det op og gøre det fedt. Så det er selvfølgelig vores faction. Lige der. Jeg prøver lige hurtigt at gå til spawn. I'm on a horse, motherfucker, take a look at me. Så kan vi også lige gå ind og tage et lille kig på spawn. Der er jo bare en, der hedder Spider Emil. Halløj, Spider Emil. Du er en konge, åbenbart. Her kan I se, her starter man. Velkommen til Mastermind, og så blablabla. Exit og landsbyen. Her kan man tage kit, tools. I'm on a horse, motherfucker, take a look at me. Og de her diet støvler. Og man starter også med, altså det er et rimelig dumt system, ja. Fordi du starter med, og så skal du gå ind og trykke på den, så du lige får det igen. Ja. Så du starter med det her, de standard tools her, og så de der fire items der til dragt. Og vi har mig og Oliver har selvfølgelig iron dragt på, fordi at vi går til det der drop party. Men ellers så kan I gå ind og højreklik på det her, og så får I endnu et af de her toolsets og det her dragt her. Så I får to af det. Så sådan er det. Og mig og Oliver, I kender mig nok fra mine tidligere Minecraft episoder, hvis I har set dem. Så er der Nacho Libre dragt. Men nu er I så farmer dragt, fordi nu er vi jo farmer dudes. Så. Det er jo bare en ass. Kæft, der var skræmt. Hvem? Dit forrige navn, Nacho Libre. Ja, Nacho Libre. Det hedder sgu Nacho Libre, ikke Libre. Du sagde det samme. Libre. Libre, ja, blød. Du sagde Libra. Jamen, Libra. TPS. Nej. Hallo. Hallo. Prøv lige at TP mig. Hvad så? Hvad så? Hallo? Fuck, du er irriterende lige nu, du er det hele. Hvorfor visker du? Jeg ved det ikke. Okay, så lad være. Men det er sådan... Berserker activated. Jeg tror, det er muligvis nok noget af det, vi har for den her episode. Jeg tror, jeg optager en til her bagefter.
hvor vi lige fiser lidt rundt. Men det her, det var mere sådan en practical information tingest. Så vi ses nok i næste episode, håber jeg. Og vil du sige farvel, Oliver, vil du bare være noget andet? Ja, ses. Ja, vi ses. Kan det godt alle sammen. Mette.dk out.